Nu har jeg fået den her revne i stolen brækket så langt fra hinanden, der kan få lim ind i. Jamen, Repair Café, det går i al sin enkelhed ud på ikke at smide ting og sager væk, der kan reddes ved en lille, simpel operation. Det er sådan noget, der brækker lidt knækket fra hinanden. Så vi er jo håndværkere, også der er fixere, som vi kalder os. Vi dækker et bredt udsnit af de ting, der kommer. Og vi kan som regel hjælpe hinanden, hvis der er noget, vi skal have lidt hjælp til. Det er så hyggeligt. Det er virkelig hyggeligt. Jeg er ikke den type, der kan bare sætte mig hen og se fjernsyn hele dagen. Det går bare ikke. Der skal ske lidt mere. For sladens skyld og for kaffens skyld, og så for kan gøre nogen glæde, kan man sige. Ja, jeg kan godt lide det sociale samvær og gå og hygge mig sammen med nogle andre håndværkere. Og vi har jo en masse ting til fælles, som vi kan snakke om. Det er fedt, at den er fuldstændig gået op i limen. Man ser jo tit, når man går ud på lossepladsen, at der ligger nogle ting, der tænker man, det kunne vist godt have været reddet med lidt god vilje. Det er også den ære i at få noget der er i stykker til at virke igen. Det er sådan set, det er alt for mega, det synes jeg. Så skal vi jo passe på at holde vores miljø, og det kan vi jo blandt andet gøre ved at genbruge ting, i stedet for at købe nyt. Ja, hvis der kommer med nogle ting, der godt kan betale sig at reparere, der er ingen garanti på det, vi laver, og det koster heller ikke noget. Så det er bare at møde op, og så kigger vi på sagerne, og kan det laves, så er det jo fint.